Ja, Dennis, du sidder med hænderne i luften her, fordi det har vanvittigt. Ja, det har været vanvittigt. Det er ret vanvittigt. Vi startede med OB mod Esbjerg herinde. To hold, som jo er godt spillende, må vi sige. OB, der starter godt her. Shoppen, der kommer foran 1-0 mod Bækkelund, og så sker den her meget mærkelige situation. Ja, den kommer her. Prøv at se afløbningen Zidane rundt ind til der. Og så sker det, at der er en, der kommer til at logge ind. Og nu kan jeg faktisk godt se, okay, Bækkelund havde fået den bold her. Det var ikke så snart en god chance, som vi egentlig troede til at starte med. Men det, der sker, det er i 88. minut, vores admin kommer ind her. Det, der sker, det er en anden spiller, der logger ind på OB's konto, og så bliver kampen jo disconnected. Så det, der skete, det var, at man restartede kampen og spillede de sidste 6 minutter. Altså, man spillede indtil der stod 6-0-0 på klokken, og så stoppede man kampen der. Shoppen førte 1-0, og der blev ikke ændret noget. Altså, 6 minutter spillet, og så vandt Shoppen 1-0. Meget dramatisk, mærkelig situation. Og i anden kamp, Dennis, Kravlund, der kommer flyvende ud. Ja, så kom Kravlund. Det var helt vanvittigt, det Kravlund leverede i dag. Han var nemlig høj flyver, så passer fint til hans navn her. Zidane med højre benet over det lange hjørne. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se den, der kommer til 3-0, hvis vi får det hele med her. Og spillemæssigt, jeg kommer så på tværs der, men der er vi lige blevet snydt for alt det lækker, han lige har lavet ind. Ja. Kravlund, han virkede helt brandvarm, og han fik FIFA 20 til at virke som et af de hurtigste spil, der har været i år. Eller han, nogensinde. Ja, han kom altså flyvende ud med finter, med afleveringer, med, ja, vi kunne næsten ikke følge med her. Han får en sejr, ja, OB med altså, rigtig godt kørende Shoppen, har vundet 3 kampe i streg. Nu Kravlund har ikke tabt endnu i den her sæson. De ser pludselig stærk ud. Det så rigtig stærk ud, og jeg glæder mig meget til at følge dem. Også fordi Shoppen også er kommet i gang igen. Ja. Altså, det er flot OB-hold, det her.